Velkommen til Update. Denne gang til en snak om fake news med Tommy Hansen. Hvis vi begynder at kigge lidt på begrebet fake news, som er meget, meget markedsført nu her, så kan jeg på de uafhængige journalisters vegne sige, at fake news det er noget, der systematisk viderebringes i de store medier. Og det forklarer, når jeg siger systematisk, det forklarer, hvorfor vi har den her ensidige nyhedsformidling. Jamen, hvordan sikrer og afprøver Free 21 sine kilder og sine historier? Som alle andre journalister burde gøre det. Som alle andre journalister burde gøre det. Hvis nogen påstår, at der er plantet masseødelæggelsesvåben i et bestemt land, så burde journalisterne tjekke deres kilder. Hvis nogen påstår, at en bestemt diktator har gasset sit eget folk, så burde journalisterne tjekke deres kilder. Nu er vi 2 gange i historien, i nyere historie, har vi fået fortalt 3 gange, inklusive den allernyeste, at Assad har giftgasset sit eget folk. De første 2 gange er for længst, og det ved jeg ikke, om de danske medier overhovedet har rørt ved, det er bevist, at det ikke er bevist. Det er bevist, at det ikke er bevist. Så dermed er vi i en situation, hvor vi invaderer et land på grund af en beskyldning. Trump var på Twitter. Hvordan gør I konkret, fordi du siger, at sådan burde alle gøre? Hvad gør I konkret? Jamen altså, det er journalistisk håndværk, og det lærer man på Journalisthøjskolen blandt andet. Man tjekker sine kilder. Altså det er helt klassisk journalistisk håndværk. Når vi overtager en artikel, som ligger på internettet, og den er fyldt med links til hister her, så tjekker vi kilderne. Findes de her dokumenter, som der henvises til? Står der det i dem som i den kontekst? Og det er fuldstændig basalt journalistisk arbejde. Og det burde man også gøre på de store medier, når man får en melding fra Reuters om, at en bestemt storpolitisk begivenhed har fundet sted. Men det gør man ikke. Nej, man tager bare historien for gode varer, eller hvordan? Præcis. Okay. Hvordan kan befolkningen så sikre sig mod fake news? Jamen, den er svær. Den er svær, fordi man skal i bund og grund tage artikel for artikel. Man kan ikke sige, at et bestemt medie er fyldt med fake news, eller at et bestemt medie, der er alle journalisterne korrupte, for det er de bestemt ikke. Man skal bruge sin sunde fornuft. Man skal for eksempel spørge sig selv, for nylig med den her morforsøg der. Man skal spørge sig selv, giver det mening, at en spion, der har været 4 år i fængsel i Rusland, som i 2010 bliver løsladt til England, giver det mening, at Putin nu lige pludselig finder på og vil aflive ham med en gift, hvorpå der står Made in Russia? Giver det mening? Er det plausibelt? Og der fejler hele den vestlige presse. Allerede nu ved vi, at der er mange spørgsmål at stille omkring den sag. Det ved vi allerede nu. Jeg kan næsten høre på dig. Jeg vil gerne spørge dig ind til din holdning til mainstream-mediernes deres holdning til fake news og hvordan de håndterer det. Men jeg kan næsten fornemme på dig, at du mener, at de store mainstream-medier faktisk bringer fake news. Jamen det er bevisligt. Det er bevisligt. Lige ud over den ene sag, du nævner her. Gulf of Tonkin, Kuvøseløgnen, Saddam Husseins masseødelæggelsesvåben. Der er adskillige eksempler. Har vi eventuelt noget fra Danmark, som den danske befolkning kan relatere til? Jeg er ikke så dybt inde i dansk forhold, men jeg så et klasseeksempel her for nogle dage siden. Jeg mener TV2, dagen før den såkaldte, pakke, ghettopakken, dagen før den blev vedtaget, der lykkedes det TV2 at lave et interview med en gruppe somaliske kvinder, der ikke talte dansk. Og så viser det sig bagefter, at den gruppe kvinder rent faktisk taler dansk, og at de var blevet bedt af TV2 om at tale somalisk. Derfor havde TV2 medbragt en tolk. Okay, det virker hvis der ikke er en sammenhæng mellem det og så den lovgivningen dagen efter og diskussionen i Folketinget, så må man kalde mig Mads, og man må kalde mig sådan set, hvad man vil. Så du siger, der er simpelthen en konspiration i gang her? Jamen, konspiration, det er sådan et herligt ord, og jeg minder om, at det var sådan set præsident Kennedy, der lancerede ordet konspiration i 1961, og at det var CIA, der lancerede ordet konspirationsteoretiker i 1967, fordi de ville prøve at dæmme op for den her bølge af bøger, som fulgte op på Kennedy-mordet. Så det tror jeg roligt, man kan sige. Det kan man godt sige. Så der er nogen i Danmark, der bevidst søger at levere historier til den danske befolkning, så de kan ændre deres politiske agenda? Der er nogen, der agerer på vegne af nogen, som har den agenda, ja, og det er utvivlsomt.
Og det er selvfølgelig svært. Det er blandt andet det, jeg holder foredrag om. Og jeg kan sige, at jeg holder foredrag for fulde hus i Tyskland om det her, og der er fuld opbakning om det, jeg siger, fordi bevidstheden i Tyskland omkring det, man kalder deep state i USA, den er langt, langt større end herhjemme. Så altså, der er slet ingen tvivl om, at medierne er styret. Jeg kan sige, at den tyske finansminister sagde i 2016, tidligere finansminister Oskar Lafontaine, sagde i 2016, at tyske journalister er styret af CIA, burde være vidt og bredt bekendt i dag. Og jeg minder om vores kollega Udo Ulfgård, der var 15 år redaktør på Frankfurter Allgemeine. Han udgiver en bog, hvor han skriver, at korruptionen blandt tyske journalister er vidt udbredt og alment og velkendt. Han blev bedt om at plante en historie om, at Gaddafi var i gang med at bygge en giftgasfabrik af CIA, og han gjorde det, fordi sådan gør de det. Og sådan gør de det. Netværket, det er det begreb, der hedder deep state. Deep state, det kan du ikke lige til dem, der ikke, fordi der er nok nogen, der ikke kender det udtryk. Deep state, det kan man kan også slå det op i en ordbog. Deep state, det betyder en skyggeregering, om man vil. Deep state, det betyder en organisme, der er uden for parlamentarisk kontrol. Og det, man begynder at italesætte i Europa, også blandt akademikere, det er, at begrebet deep state hænger uløseligt sammen med det amerikanske pengesystem. Fordi det amerikanske pengesystem er bygget til at holde en krigsmaskine i gang. Og det amerikanske pengesystem holder 12 store private virksomheder i gang. De 12 Federal Reserve banker, de er privatejede. Og dermed har du kun i USA det, der hedder et militært industrielt kompleks, hvor der i baglandet er fri adgang til investeringer. Det er en enorm forskel, fordi vi har fået et land på den her klode, der i og for sig selv laver sin egen penge ud af den blå luft. Det betyder, at derfor har USA haft råd til at for eksempel have 10 hangarskibe. Rusland har 1, England har 2, Kina har 1. Ja. Det er jo ikke, fordi USA har mineraler og råstoffer i deres jord. Det er jo ikke, fordi de har fundet guld. Det er, fordi deres nationalbank, deres Federal Reserve-system, har lige siden etableringen og i stærk stigende grad efter 2. verdenskrig trykt penge ud af den blå luft, og de er blevet brugt i vid udstrækning til krigsinvesteringer. Når så USA forlader guldstandarden i 71, og halvdelen af verdens pengemængde på det tidspunkt er dollar, så er der ingen vej udenom den suppedas, vi sidder i dag. Vi er styret af de kræfter, der styrer den amerikanske krigsindustri. Når man går ind på jeres hjemmeside, det første, man ser, det er en artikel omkring 9/11, hvor man kan se, at det er det militærindustrielle kompleks, der står bag 9/11, og det var faktisk Saudi-Arabiske efterretningstjeneste sammen med CIA og israelsk Mossad, der står bag det her. Så har du læst forkert. Man kan ikke se, at det var det militærindustrielle kompleks, der stod bag 9/11, men man kan se det der med Saudi-Arabien, ja. Man kan se det med Saudi-Arabien. Ja, det er muligt, at det var din egen konklusion, men altså, og jeg skal bestemt ikke sige, at den er forkert. Men altså, Saudi-Arabiens rolle i det her, og efterretningstjenestens rolle i det her, den er uomtvistelig. Og derfor sømmer de store medier helt klart deres arbejde. De der højt besungne 28 hemmeligholdte sider fra 9/11-kommissionen, som jo handler om Saudi-Arabiens rolle i det, dem har medierne sådan set bare lige noteret sig, og så går man videre, som om ingenting var hent. Må jeg minde om, 15 af de 19 flykapere, påståede flykapere, de var saudiarabere. 11 af de 15 havde fået deres visapapirer på den amerikanske konsulat i Jeddah i Saudi-Arabien. CIA hiv dem ind til landet, på trods af at visamyndighederne blokerede. Og gang på gang blev de ringet op af CIA, der sagde, we need those guys. Der er så meget at tage fat på for de store medier. Altså, når de ikke gør det, så kan der jo kun være en grund, de er styret. Jeg vil gerne have en forklaring på, hvordan kan det være i Danmarks Radio på dagen og på dagen efter. Der hører man igen, der gør de nemlig deres arbejde, fremragende journalistik. Der hører man igen og igen, der taler om eksplosioner, 4th explosion, 5th explosion. Man har eksperter inde i studiet, bygningseksperter, man har militæranalytikere inde i studiet. Man gør sit arbejde. Der bliver sagt, der må stå en stat bag. Der bliver sagt, det er en kontrolleret nedrivning. På 3. dagen var det slut. Hvad talte de kolleger om, da de mødte ind i studiet om morgenen på 3. dagen? Hvorfor talte de ikke om, hvordan kan vi følge gårsdagens historie op? Jeg ved det ikke, men jeg ved bare, at siden da blev der stille i dansk fjernsyn. Og når jeg ser de kolleger, der anstændigvis har forladt deres arbejde i protest mod sådan en mundkurv her, så er det er skammeligt, det er uanstændigt, at den her gruppe journalister
ikke er deres opgave voksen. Ja, det virker til, at du er klar i spyttet. Du har ikke tillid til de vestlige medier. Mainstream-medierne i Vesten, hvis man Nej, kan sige. Det har jeg bestemt ikke. Hvad betyder det for befolkningen i Vesten så? Jamen, hvis jeg har ret, så betyder det, at folk er fejlinformeret. Putin har i de sidste mange år benyttet enhver lejlighed, han har til at sige, only in a madman's dream vil vi angribe et NATO-land. Hold nu op med jeres oprustning. Det er absurd, det her. Det benytter han enhver lejlighed til at sige, det bliver ikke gengivet i de vestlige medier. Det er en forsømmelse. Det er en klar forsømmelse. Jeg siger ikke, Putin har ret. Jeg siger, de vestlige medier siger kun ensidigt, at han er i gang med en oprustning. Jeg så i The Independent, det var i Time Magazine sidste uge, de har gudjødeme skrevet en artikel om, at Putin har en hemmelig plan om at erobre og dele Europa. Artiklen består af 4 afsnit. Der er ikke én faktuel oplysning i den. Det er propaganda. Det er ikke journalistik. Og vi taler om propaganda på et område, hvor der står menneskeliv på spil. Vi er i gang med at opruste i Europa. Vi har den største krigsopbygning siden 2. verdenskrig. Og hvem er det, der får noget ud af det, får noget af den oprustning? Fordi vi almindelige mennesker får ikke noget ud af det, hvis man kan sige det så. Nej, absolut ikke. Almindelige mennesker vil ikke have krig. Oprustningen kommer fra USA. Det er et faktum. De ruller ind i Bremen hele tiden, og så igen tanks. Og nu har EU-kommissionen besluttet, at på grund af den store mængde af tanks, der kommer ind, så skal vi til at renovere Europas landeveje, så de kan bære det her militære udstyr. Det lyder ganske fornuftigt. Det er en rimelig pragmatisk løsning, ja. Men vi taler om en situation, hvor Europa, det er besluttet, at vi i Europa skal have en ny generation af atomvåben. Og det tror jeg ikke, den danske befolkning er blevet spurgt om. Nej, det skal jeg alle indrømme. Det er information, som ikke lige er gået mig ordentligt. Jeg er ikke kommet forbi. Fra år 2020 bliver de serieproduceret i USA. Det er en ny generation af de eksisterende atomvåben. De bliver placeret i 5 europæiske lande. Regeringen har godtaget det. Og det er taktiske atomvåben, det er kortrækkende atomvåben. Det vil sige, det øger risikoen stærkt for, at atomvåben vil blive brugt i en eventuel krigssituation. Den tyske tidligere parlamentsmedlem gennem 33 år, Willy Wimmer, han siger, at USA forgifter klimaet i Europa. Og jeg siger ikke, at nogen af dem har ret, men jeg siger, at vi mangler saftsus med en presse, der hører begge parter. Det er helt basalt fra Journalisthøjskolen. Og det gør de ikke. Så hvad vil du gerne have, der skal ske? Jamen for mig er verden sådan set perfekt, for jeg har fuldt op at gøre. Jeg er chefredaktør, der er mere end 200 skribenter i vores hus. Vi udgiver blade, vi er på vej med et blad i Danmark. Jeg har masser at gøre. Det, der skal ske, det er, at vi skal have etableret en fri presse, og hvordan medierne gør det må de sådan set selv finde ud af. Problemet, som mange bladhuse har, det er jo, at de ligger under i sidste ende for det samme pengesystem, for det samme magtsystem, som har spydet alle de her fake news ud. De kan ikke komme ud af det. Og hvad kan her fra Danmark gøre ved det her? De kan spørge deres folketingsmedlemmer, om det kan være rigtigt. Først og fremmest kan de betvivle alt, hvad de ser. Det tror jeg, de er i fuld gang med. Og så er det selvfølgelig svært at orientere sig, fordi langt hovedparten af de troværdige artikler om de her forhold, de findes på internettet. Og derfor bliver det puttet i en skuffe, der hedder fake news. Så det er meget nemt at ligesom drukne det hele. Og det er der, vi kommer ind i billedet, fordi vi gør det, at vi tager det bedste journalistiske arbejde fra nettet, og det bringer vi ud på papir. Og derfor håber jeg, at vi kan få et magasin ud i Danmark. Men under alle omstændigheder får vi en redaktion ud i Danmark. Det gør vi, for vi har et produktionssystem, der helt automatisk laver vores grundprodukt. Det er kun et spørgsmål om tid. Tak for det, Tommy. Selv tak. Kan jeg se jer? Tak fordi I har set med. Husk at kommentere, del og like og følg os på Facebook. Tak for den gang.